Som historiker interesserer jeg mig grundlæggende for, hvordan forholdet mellem stat og individ har set ud gennem tiderne. Jeg interesserer mig for, hvordan staten har sat rammer for individet, men også har defineret de forpligtelser, individet havde over for fællesskabet. Og jeg interesserer mig for, hvordan individet har mødt de forpligtelser og er indgået i sociale relationer, både i forhold til hinanden på det nære niveau og i forholdet mellem stat og individ. Derfor interesserer jeg mig grundlæggende for, hvordan ægteskab, familieliv og husstand har set ud gennem tiderne. I det perspektiv bliver reformationen en meget interessant begivenhed, fordi ægteskabet fundamentalt ændrede status med reformationen. Ægteskabet skiftede fra at være et sakramente i den katolske kirke til at blive en verdslig institution underlagt kongens og statens lovgivning i den protestantiske stat. Det betød helt grundlæggende ting, som at skilsmisse blev en mulighed, men det betød også, at ægteskabet og familien fik en anden central position i samfundet, og at ægteskabet og familien blev der, hvor man levede det gode kristne liv.